Og lad mig lige sige, ikke også, når folk siger, at alting sker i et UIZ, og at der kun sker udvikling i et UIZ. Altså, folk i et UIZ, det er jo fødte iværksættere fra modermælken. De sidder bare ikke med hænderne i skødet og venter på, at det offentlige tager initiativ. Når vi ser på det pengeforbrug, som Qaqortoq Kommune har lavet de seneste år, der vil jeg sige, at hovedparten af de penge, de ryger de ryger ud til de mindre steder. Man har siden kommunen blev etableret haft meget, meget forskellige lige vilkår fra Diskobugten og til det gamle kommune nordover. Man har standardiseret og forhøjet de ydelser, som man får byerne uden for et UIZ. Så det er ikke rigtigt, at fokus primært har ligget på et UIZ. Så det vil jeg klart afvise. Ja, for jeg har jo også godt set de tal. Jeg kan se, at du har jo en pointe, og når vi tæller demokratisk, der er borgerne i Ilulissat faktisk ikke lige så godt repræsenteret, som de øvrige er fra de øvrige byer. Men hvorfor er det, at folk de alligevel sidder med den her følelse, tror du, i kommunen? Har I været gode nok til at kommunikere det ud og til at komme rundt og forklare, hvad der sker? Siden kommunen blev etableret i 2009, har man haft en antagelse, at alting sker i et UIZ, og den antagelse har bare været styrket og styrket og styrket. Det kan godt være, at vi ikke har været gode til at komme i dialog med borgerne rundt omkring i den kæmpe kommune, for vi har jo 8 byer og 31 bygder, ja. Og det vil sige 39 bosteder, og det er altså ikke lige nemt at komme rundt i samtlige hjørner af kommunen på så kort tid. Men du siger jo, at demokrati, det koster. Vi arbejder meget på at blive dygtigere til. Vi tænker i øjeblikket på at ansætte en informationsmedarbejder, således at vores kommunikation til borgerne på den måde kan blive bedre fremadrettet. Ja, fordi at du siger, at demokrati det koster. Det gør delingen i høj grad også. Der er lagt op til 2 kommuner, det koster minimum 10 millioner ekstra om året. Jeg har talt med BDO, de siger, at det er ekstremt konservativt bud, de giver her. Plus, at der kommer en ekstra bevilling for de første 8 måneder på væsentligt mere. Og nu foreslår IA, at der skal være 3 kommuner deroppe. Så taler vi små 30 millioner det første år, og derefter 20 millioner. Hvorfor bruger I ikke bare nogle af de penge nu inden for den nuværende kommune, og så kommer rundt og får lavet noget mere nærdemokrati, i stedet for at skulle lave en langsigtet ekstra udgift? Altså det er lettere sagt end gjort. Så den dialog, den kører vi sideløbende. Der skal ikke herske tvivl om, at vi gør alt, hvad vi kan for at komme rundt og møde borgerne i kommunen. Men igen, ikke også, ting tager tid, og det er så det, vi lider af her i Qaqortoq Kommune. Det gør det.